Så er en lang, skøn svømmedag overstået, rent bassinmæssigt i hvert fald. Nu sidder jeg her, du kan se stadion i baggrunden, og jeg kan jo glæde mig over, det er gået rigtig godt. Jeg er fuldstændig fyldt af lykke i hjertet, fordi jeg er simpelthen så gæstfrit. Jeg er så fantastisk trygt at være. Det er fyldt med glade, vidunderlige mennesker, som bare er ude på at give hinanden en god oplevelse. Og det er altså lidt specielt at sidde her, og der er jo ikke et øje. Jeg forestiller mig, når jeg kommer over, så skulle vi stå i kø i halve timer for at få en lille bid pølse. Jeg ved ikke, hvad jeg havde forestillet mig i en eller anden slagterbutik, ikke? Hvor man skulle have nogle rationeringssmerter. Det er jo fuldstændig latterligt. Det er jo det buner af glæde og velstand. I den forstand, at der i hvert fald er butikker, der er fyldt med mad langt overstiger det sortiment, vi har i Danmark. Der er en altså den næste kærlighed, der er heroppe, det er helt fantastisk. Der er sådan en glæde. Og jeg kan bare sige, at i dag der var det jo 25-50 meter. Og det gik rigtig godt for alle svømmerne. Alle havde en god oplevelse. Så vidt jeg kunne se, blev det til 2 danske medaljer i den aldersgruppe i herrene, som hedder 70-75, tror jeg nok. Der vandt Jan Johansen sølv. Og personligt kan jeg jo have den fornøjelse af at vinde bronze i de 25 meter bryst. Og det synes jeg var vildt sjovt. Jeg blev nummer 4 i 50 meteren. Jeg ved ikke, hvor mange sekunder jeg var fra bronze, men det er også ligegyldigt. Det er jo det, det handler om. Men derfor er det selvfølgelig sjovt at få en medalje. Det handler om, det er at være med. Det er fantastisk. Jeg er simpelthen så glad. Jeg vil bare håbe at inspirere alle sammen til at have lyst til at tage med herover. Nu siger jeg herover, det kan man selvfølgelig ikke, fordi VM afholdes et nyt sted næste år. Eller 2 år, men und dig selv den oplevelse. Det er fuldstændig eventyrligt. Tusind tak, fordi du kigger med. Og ja, way to go. Vi vender tilbage i morgen, hedder det 25, 50 og 100 meter fri, hvor jeg har tænkt mig at lave crawl, som jeg har arbejdet på et par år, de sidste 2 år, på at blive stærk i, så godt jeg nu evner det. Så jeg vil gøre mit bedste igen, og i hvert fald have en fornøjelig dag. Hej så længe.